Jeg skulle også lige lidt i ærmet med Frede fra sæson 2 af Landmand søger kærlighed. Jeg er vild med Frede. Han ligner en blanding mellem Rasmus Bjerg og Danny DeVito i filmen Gøgeredden. Det der hyggelige, konstante smil, jeg kan lide det. Der er 2 kvinder tilbage, og de kvinder vil gerne have, at Frede åbner lidt mere op, og de har et forslag. Men nu, vi har faktisk snakket lidt, fordi at... hvis nu du giver den fuld skrald i dag, ja, så kunne det jo godt være, at vi kom ind til dig og puttede i nat. Sådan en gulerod. Jo. Det er ikke så tøjt som sådan en, jo. Så lyser Frede op. Der sker altså noget med en mand, når han bliver stillet noget i udsigt, som har den mindste lille hypotetiske chance for at ende i en trekant. Det er bare... Flueben. Han holdt bare op med at lytte. Åbner mere op. Ja, jeg skal åbne jer lidt op. Ja, han hørte kun ordene putte og skrald. Jeg tænker bare, yes, endelig kan jeg bruge den der teknik, jeg har trænet med at malke 2 køer samtidig. Han er bare helt matematik op i hovedet. Okay, jeg skal undgå at få den store om på mig, indtil jeg har fået insemineret den lille af dem. Ja. Det er ret tydeligt i næste klip, at kvinderne er meget på det der med, at han skal åbne sig. Men Frede, han har den bare halvt ind i en sandwich, altså. Jamen, det tror jeg godt, det går blive hyggeligt. Så du skal også bare give en fuld skrald og åbne dig lidt og vise lidt interesse. Ja, selvfølgelig. Og det er klart. En del af det gør så. Jeg synes, det er lidt vildt, at jeg skal sove sammen med 2 piger. Og man ved ikke, men det kan jo godt være, de er lidt forelskede i en også. Det kan jo godt udvikle sig lidt, jo. Så kan vi lægge ske alle 3, jo. Det bliver sjovt, så hvordan det kommer til at gå. Jeg kan så meget spejle mig i det, altså. Man kan bare se, at han tænker, må jeg overhovedet sprøjte så meget ifølge EU-reglerne? Tag det fra en professionel, Frede. Hvis kvinder taler om at sove sammen, så mener de sove sammen. Og med professionel mener jeg professionelt frustrerede skeligger. Der kommer til at ligge 2 kvinder og snorker ham lige op i ansigtet, mens han ligger. Og tænker, det bliver rigtig spændende at se, hvornår mit testikler holder op med at gøre pokker sundt. Altså, jeg er sikker på, at alle mænd var hoppet i den fælde der.